De skal spille uafgjort med Liverpool, og skal lige følge Arsenal her. Özil. Og der. Lige før Jenkinson her. Og den hurtigheden har gør også, at de kan stå højere på banen. God bold af Gibbs, det er glimrende spil. Der kommer Özil. I Arsenal, tror jeg. Mens der ikke er særlig mange, der er kommet fra Rasgrad. Her er indlæg. God mulighed. 1-0. 1-0. Og der kommer Jonathan Cafu. Denne her meget, meget opskrejende brasilianer. Nu er de nede 1-0 efter 12 minutter. Jeg ved ikke. Jeg har det bare sådan, når der bliver scoret en meter inde i målmandsfelt, så må han gerne komme ud og blande sig. Står forstenet derinde hos Spina, men den er altså også scoret rigtig fint. Fint spil igen af Ludogorets. Altså. Og man kan se på deres kropssprog, altså de er bare klar til at være dynamiske. Målscorer Jonathan Cafu, han er hurtig på fødderne. 2-0. Casiro. Den romanske bomber gør det igen. 3 mål i weekenden nu. Dedikeret, altså de er virkelig hamrende dynamiske, når de vinder bolden, når de går fremad, og det er med stor kvalitet. Og så kan man sige, at de står 2-3, nu du godt spiller med numeriske 6 Arsenal-spillere, Koscielny fornemt, og så står de 4 mand med en herinde, og dækker ikke følger. Giroud. Gibbs tilbage til Alexis Sanchez. Fin bold ned dybt til Özil. Ikke offside! Og reducering. Arsenal. Xhaka. De markerer. Baskerne. Ja, offside er der ikke. Lad os se. Nej, det er svært at se her. Jeg tror ikke, den er ude. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke, den er. Det er bare... Og nede hos Borgen. Ja, det får Giroud altså blokeret. Udsparket. Ja, ved du hvad? Özil! Ja. Nej, ved du hvad? Den her retning. En kamp, der har fået sit helt eget liv. Med de hurtige Ludogorets-scoringer. Ramsey mod Giroud! 2-2! Så er han der, den lange franskmand, med... Det er fremragende. Borgen er fuldstændig sat her. Hopper bare op over handskerne på ham. Ja, det er en god kontramulighed for hjemmeholdet. Det blev den ikke dårligere af, det der. Og så er der plads. Og der er redning hos Spina, den er vigtig. Kommer de med 4 mand. Og de ender faktisk med at være 2 mod 2 her. Og det er fornuftigt, det her. Rutineret anfører Kyakov, det er en god bold. Ikke offside. Spina. Og det er altså vigtigt lige nu. Det lignede et kontraangreb, der var gået i stå. Og lige pludselig kommer der et løb fra den blinde vinkel. Det her, det er godt. Aaron Ramsey. Overfor Nathaniel. Xhaka. Gibbs kalder. Og det er også Sanchez, der inviterer der. Mister lige et skridt. Det er sin første bror. Han har lige manglet den sidste finish over sit spil, chileneren i aften. Kyakov. Overmandets overlistes af Giroud. Ikke offside, så er muligheden der. Var det fint. Det er Özil, og det er lækkert, det der, det er Özil. Özil på maradonansk vis. Super lækkerier, far. Det så Özil. Ja, det er Mochi, den helt store kultfigur i Ludogorets, der hænger. Og så sætter han sig på banen bagefter, fordi Özil laver tryllerier her. Ja, det ligner et computerspil, min søn han kender alt for godt. Det er spidsenklasse. Nej, det er det altså. Det er veltklasse. Hvis man kan